I uge 42, skolernes efterårsferie, der kan man komme ned til Thorsvang Samlermuseum i Stege. Og der kan man lave, børnene kan lave deres eget franskbrød. Og mens det bliver bagt, så kan de gå rundt og deltage i en skattekonkurrence. Jørgen, ja. Hvor længe har du været bager? Ja, jeg blev udlært i 1965. Og så har jeg været bager siden, men jeg er jo født i en bagerfamilie. Min far var også bager. Hvor var din far i lærer? Min far var lærer oppe i Rådhusgade i Stege. Og sen, der hed Andersen. Og jeg har så været lærer i Roskilde i sin tid, fordi jeg troede, jeg skulle være hjemme hos min far. Og så sagde jeg, ja, det var jo nemt for mig, men det er ikke godt for dig. Du skal ud og se noget andet. Ja. Og så kom jeg i lærer oppe i Roskilde i Skomagergade hos en, der hed Dupont. Hvad var det med Skagen, hvor det var? Jamen, det var min far, da han var nyudlært. Så kunne man ikke få noget job, men så, altså, hvordan han har så fundet et på Skagen, det ved jeg ikke. Men han var taget derop et år, sådan en sommer. Og ja, det var jo så en oplevelse, fordi han fortalte jo, at de lavede 1000 rundstykker om dagen. I dag ville det jo nok ikke række ret langt på Skagen en sommerdag, men altså det gjorde den dengang. Og ja, så skete der jo det, at han kom hjem, og bageriet, der, som han fik, det lå ved siden af min far. Farfar havde i sin tid stykket grunden ud, og så var der blevet bygget et bageri. Og ham, der havde det, ja, han kunne ikke få det til at køre rundt, og så havde min farfar købt det. Min farfar havde et skib, han sejlede petroleum til Stege med, og når jeg ikke havde det, noget, så var han stenfisker. Dengang satte man jo hus på Stegen. Men altså, den væsentligste forretning, det var at sejle benzin til Stege. Og så han var jo lidt ved muffen, så han købte det der bageri. Og så siger jeg til min far, ja, nu må du jo være bager, for jeg har jo ikke forstand på det. Og sådan begyndte det. Og han var der i 35 år, tror jeg. Der var noget med, at man havde en arbejdsuge på 6 dage. Ja. Og så arbejdede man også om søndagen. Tit. Det var i hvert fald, altså det var jo først efter krigen, at man fandt, eller under krigen, man fandt ud af, at man havde jo ikke, hvad hedder det, materialer til det, man gerne ville. Så lukkede man dage om ugen, fordi så rakte de lidt længere. Og det holdt man jo så fast i efter krigen jo, ikke? Og der gik vel nogle år inden, man fik sådan frit valg på alle hylder, ikke? Hvordan fyrede man dengang? Jamen, vi fyrede med kul. Kul er jo noget af et fantastisk altså brændselsmiddel, for det vi giver virkelig, virkelig meget varme. Altså, så under krigen har de muligvis brugt brænde, men altså, det giver slet ikke den samme varme, som hvis man kunne fyre med kul. Og umiddelbart tænker man, hvordan fanden får du altså sat ild i det, men det er faktisk ikke noget problem. Når man laver sådan en optænding. Hvornår tænder man så op, for at der er varme til brødet? Jamen, det er jo så lidt forskelligt, fordi nu den der ovn, min far havde op på Skagen, eller var på Skagen, der fyrede man i om eftermiddagen. Altså, når man var færdig med at bage, så kom man, fyldte man hele ovnshærden med knibbelbrænden, og når det så havde jo stået nogle timer og blev rigtig knastørt, så satte man ild til det, og så varmede det indtil om morgenen. Og så det første, man gjorde, det var at feje alle gløderne ud. Og så pakkede man i her på hærden, direkte på hærden. Den ovn, min far havde, det var det, man kaldte en rørovn. Og den tændte man først op i en times tid, før man skulle bruge den. Og det fungerede udmærket. Problemet var bare, at de der rør, de skulle stikke ud i enden, ud i fyret. Og på et tidspunkt, så var der jo altså gået hul i sådan en, og så kommer den ud ligesom et spyd. Der er nogen, der er kommet alvorligt til skade. Og det, min far havde også oplevet det i sin ovn, men altså ikke mere end at herden, den lignede sådan en, der havde fået en bombe. Så kom jo ovnsbyggeren, det var en fra
Rud Svedby. Og her kom, det var sådan en sjov fyr, for han var meget bestemt, og min far havde fået besked på, at han skulle have det og det af, hvad hedder det, af sten til det. Det skulle være Bornholmersten. Det var det eneste rigtige, og det var jo svært at få, og de skulle sejle sig over alt det her. Det var under krigen. Og så kom han og så kiggede, men det er jo ikke Bornholmersten. Nej, men jeg vil ikke lave det med noget andet, så her ventede bare og fik fat i dem, så kunne jeg selv skaffe dem, men altså, det skulle være de der Bornholmersten, brændte Bornholmersten, ellers ville jeg ikke lave det. Jørgen, dengang var der børnearbejde allerede. Ja. Børnene skulle rense. Ja, pladerne, ja, ja, bestemt. Ja, og fylde majs i toiletformene. Og de skulle ind og rense også, fordi det var nogle små rum, de skulle rense i. Hvad tænker du på? Ja, ja, der skulle asken og det der skulle ud. Ja, men altså, i den af min fars ovn, der var fyrrummet bag ved ovnen, så det var ikke ind i selve bageriet. Så det var sådan set ikke så slemt. Nej. Jørgen, hvorfor stoppede du som bager her i... I Stege? Ja. Ja. Det gjorde jeg sådan set heller. Jo, jeg gjorde, fordi vi havde jo haft det i 31 år, og min kone synes, at der var for meget arbejde og for lidt frihed og til også børn og børnebørn. Og ja, så sagde hun, nu synes hun, vi skulle finde på noget andet. Og så solgte vi bageriet. Og det var nok sådan lige det sidste tidspunkt, man kunne sælge bagerier og tjene lidt penge på det. Og ja, jeg arbejdede så på et tidspunkt hos en bager oppe i Borse og inde nede i Sarskøbing. Og så kom jeg ud på Kelsen, eller altså jeg er Biska, og var i næsten 10 år, inden jeg så gik på pension. Og så begyndte jeg forfra her. Hvor længe var det, siden du gik på pension? Og hvad siger du? Hvor længe er det, siden du gik på pension? Jamen, jeg er 78 nu. Jeg var 65 dengang. Det var en god alder, du stoppede i. Ja, det var det. Hvad fik dig til at blive bager her på Thorsvang Samlermuseum? Jamen, jeg er jo frivillig. Altså, det var jo sådan et helt tilfælde. Vi snakkede på et tidspunkt om, hvad kan vi lave til efterårsferien, der kan måske være sjovt for børnene. Og så blev vi sagde, at vi kunne bage brød med dem. Nå, jamen, kan vi gøre det? Jamen, Henrik havde jo sådan en ekstra, og her har altid masser af ekstra ting. Og så fandt vi sådan en ovn, der kunne bruges, der ikke fyldt for meget. Og så laver jeg dejen ude i køkkenet, og så kommer jeg herinde. Og så laver folk, eller børnene, det er jo børnene, der skal lave det, et brød. Og så passer det med, at når de har lavet brød, så skal det jo hæve og bages, og det tager cirka en time. Og i den time passer det, at de kan gå rundt i museet og løse de opgaver, de får på sådan en skattejagt. Når de så kommer tilbage, så får de jo brødet udleveret. Og det er ligesom om, de har fået en guldklump. Og så siger moren, nej, må jeg smage dit brød? Nej, det er mit brød. Eller det er som regel bedsteforældrene, der har dem i efteråret. Nå, jamen, så må vi hjem og have en kop te og et stykke brød til. Ja, det kan de så acceptere, men de har jo begyndt at pille i det jo. Og det er faktisk derfor, at vi er her i dag. Det er fordi, du har den aktivitet i uge 42. Og i uge 7. Og hvad uge 7? Nå, til ja, vinterferien. Ja, okay. Hvad koster det at lave sådan et brød? Hvad skal børnene betale? Det skal de ikke betale noget for. Når de har betalt indgang, så er det med i prisen. Uha, sikke en service. Ja. Jørgen, der er jo også sådan en lækker buffet her på Thorsvang. Ja. Med rigtig mange specialiteter. Ja. Er det dig, der laver brødet? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor ikke? Nej, for jeg er frivillig. De to ting skal vi prøve at holde fra hinanden. Det, der er professionelt og frivilligt. Og selvfølgelig... Det er også Henrik, han holder meget streg på, men det kunne jo godt være, at du sagde, nej, jeg vil godt lige lave et lille brød. Ja, selvfølgelig kan jeg det, men altså, vi holder det sådan lidt adskilt. Og det tror jeg, det er klogt, fordi
Ja, ellers var det, vi jo bare lov til at rende her 24 timer i døgnet. Og det er jo ikke meningen med det. Ja. Nu hvor I er gået på pension, hvor meget kommer I ud at rejse? Alt for lidt. Hvorfor det? Ja, det ved jeg ikke, men vi... Kan vi ikke forlade Møen? Nej, jeg hørte jo en sjov historie forleden dag. I det der frivillige fredag, der var jo sådan en, der holdt foredrag, og så fortalte han, at jeg kom op fra Mors af, og der havde jo så været en, der var blevet 100 år, og så kom jo borgmesteren, og så siger han, tillykke med hunden, jeg bliver ikke 100 år. Og jeg tænkte, borgmesteren tænkte, hvad, der er noget galt her. Og så siger han, det er jo sådan lidt senere, tillykke med de 100 år. Jeg bliver ikke 100 år. Jeg har været 2 år i Thy, det regner jeg ikke med. Så, altså, det kan være, at jeg er for meget hjemmefødning. Jørgen, nu skal du lige vise os, hvordan du bager dem, og du har rullet nogle brød til os. Det her, det er sådan et fletbrød, som børnene normalt får lov at lave. Og det er det sjove ved det, at drengene kan ikke flette, men pigerne kan godt. For pigerne har jo langt hår. Se, det er sådan et almindeligt fletbrød. Men der, hvor jeg arbejdede i sin tid, eller var jeg lærer, der lavede vi jo fletbrød hver dag. Det var en del af sortimentet. Men der flettede man med 6. Og til at begynde med, så glor man altså noget på det, fordi det ser lidt dumt, lidt, hvad skal man sige, sjovt ud på dem, der kigger, de siger, hvad sker der? Så nu må I kigge godt efter lige om øjeblik. Hvor længe har den dej stået at hæve? Ja, den har stået en times tid. Nå, okay. Men det kan den godt holde til. Ja. Det er ikke noget problem. Så bliver det jo lidt anderledes. Fantastisk. Ja, ikke? Jo. Jørgen, her på Thorsvang gør man meget ud af at vaske hænderne og spritte hænderne osv. Men når børnene kommer ind med sorte hænder, hvordan gør du så? Vi har en fin håndvask her. Fantastisk. Ja. Og grunden til, at jeg har sort handske på, det er fordi, jeg har været ude på et uheld, og jeg har et par plaster på her, og det skal jo selvfølgelig ikke ødelægge noget. Nej. Ja. Et stykke papir der og tørre med. Og så er der en spand ned under, du kan smide det i, når du har tørret fingrene, ikke? Du ser, så stiller du dig her. Og du stiller dig her, ikke? Så skal jeg komme og vise dig, hvordan I skal gøre. Så skal I se, at vi skal lave et fletbrød. Og det gør man ved at lave 3 pølser. Og de skal helst være nogenlunde. Ja. Sådan her nu. Så skal I se, det her, det er dine. Sådan her skal de være i længden. Værsgo. Du ruller dem ud sådan her, ikke? Og det gør du også. Du har set, hvordan det var. Man har trykket lidt mere på dem. Det går ikke i stykker. Den der er fin. Ja.
Ja, det er den der også. Den er også fin. Og I kan jo godt flette, ikke også? Fletter ikke jeres hår? Ikke mig. Nå? Det gør min mor. Det gør din mor? Har du hende med? Ja. Nå, nej. Pjat, du skal jo selv flette. Så må vi se, om vi kan lære dig det. Skal du se. Så tager du hele tiden den yderste og lægger ind midt i. Du begynder med den der. Man skal bare lægge dem sådan tæt sammen, ikke? Og så den der. Ja. Kan du se, hvordan det bliver flettet så? Er den her? Ja, den er fin. Prøv en gang til. Og så tager du den, lægger herover. Du skal bare lægge den hele tiden tæt. Den der. Træk den lidt mere. Ja. Nej, sådan her. Så kan du lægge den der oppe i. Skubber den bare lidt sammen. Fino. Så om en time kan du komme og hente det. Ja. Du er dygtig. Og det gjorde ikke engang ondt. Så kommer I bare om en time. Nu sætter jeg det hen, så det kan hæve. Hej. Værsgo. Værsgo. Nej, det er dig. Undskyld. Du skal jo bare til at lave et nu. Ja. Så må du godt vælge, det hedder. Se, vi skal lave et fletbrød. Det kan man ved at lave sådan tre pølser, de skal nogenlunde være lige store, jo, ja, den der skal nok være. Så ruller du sådan tre pølser. Værsgo. Nu vil jeg lave den første til dig. Bare tryk til. Den kan ikke gå i stykker. Den er fin, den der. Kan du flette? Ja, det er meget almindeligt. Pigerne kan flette, drengene kan ikke. Værsgo, nu lægger den der her rundt. Bare læg dem sådan tæt sammen. Ikke? Ja. Du er dygtig til det. Du kan godt have håret roligt mere. Og det er nok ikke så nemt at plette sit eget hår. Ikke engang til. Og så klemmer du dem bare sammen alle tre. Sådan. Så får du den lidt sammen, så den kan være i formen. Sådan i længden, ikke? Så lægger du den op i formen. Bedre at være der. Værsgo. Jeg hedder Bent Erik Nielsen, og jeg er frivillig her på Thorsvang. Vi befinder os i øjeblikket i det, vi kalder paradis. Det er en
ølsamling, hvor der er små 5.000 flaskeøl og dåseøl fra forskellige bryggerier i Danmark og udenlandske bryggerier. Lokale her, det kan bruges til at holde sådan en møde, og ja, man kan holde en fester. Og hvis man holder en fest eller en møde, så bliver deltagerne, det bliver altid spurgt om at aflevere det, hvis de har en øloplukker med i lommen. Den skal afleveres udenfor, inden man går ind i lokalet. Det er selvfølgelig en joke, men man skal passe lidt på. Samlingen her er jeg nok en af de større, og der findes yderligere på vores lager. Vi har et fjernlager, der står stadigvæk 1200 øl nede, som ikke kan være. Hylderne er fyldt op, så vi må bytte rundt på det en gang imellem, og det gør vi også. Som frivillig her, der laver jeg det arbejde. Jeg går som frivillig udenfor og hjælper til på det, vi kalder arbejdsholdet. Ellers går jeg som rundviser her på stedet et par gange om ugen. Og vi er jo, som vi I måske ved, er vi jo en venneforening, hvor vi har godt 500 medlemmer. Og vi er så nogle aktive medlemmer, som, hvor vi er en 70-80 stykker, som går som rundviser og passer på salængstolen, står ude i købmandsbutikken og går på arbejdsholdet, som vi kalder det. Stedet her, det har eksisteret som i nu her den 17. juli i 8 år har vi en fødselsdagsfest. Og det er jo primært plus 60-årige, der går her som frivillige. Vi har ikke nogen unge mennesker, der går her. Det er jo seniorernes SFO, som vi kalder det. Og vi trives ud. Vi sørger meget for hinanden. Vi spørger ind til, hvordan det går over. Den sociale del, det er i hvert fald meget væsentligt for at være herude. Og vi har et fantastisk kammeratskab. Vores betaling herude, det er selvfølgelig fornøjelsen ved at være her. Så hver anden onsdag, så giver museet lidt mad til de frivillige, som er her på stedet. Og så holder vi nogle gode fester herude en gang imellem, for at forsøge lidt på tilværelsen. Og udover det, så har vi det her lokale i den bygning. Så har vi det store museum derinde med butikkerne. De små butikker med de forskellige navne på, som hvor der står navnet, der står på, det er jo butikker, der har eksisteret her i Stege-Lendemark-området. Og som alle sammen, uden undtagelse, er lukket. Men vi har forsøgt på at bevare det. Og det, der er i butikkerne, er ting, som kunne have været på museet, eller i butikken på det tidspunkt, hvor den var åben. Desuden har vi jo så udenfor, der har vi jo det der opstilling, der har vi en lille tivoli, som kører i skolebørnenes ferie, forhåbentlig. Ja, nede ved vejen, der har vi en gammel bunker fra 2. verdenskrig. Den er faktisk opført i juli måned 1944, cirka 10 måneder før, at krigen sluttede. Og der har vi en gut, som har lavet et lysshow, som kører der, når vi kører dernede med sådan en forestilling originallyd fra 2. verdenskrig og med nogle lysbilleder og sådan noget på væggen, som vi kan vise frem. Det var en 7-8 minutter, og det er virkelig interessant at komme ned og se. Ja, som sagt, stedet her, det har jo flere muligheder der for man holder her i juli måned, der har man hver eneste søndag, der har man et jazzarrangement hernede. I august måned er der noget optræden, der er noget revyoptræden. Og så er der sådan forskellige andre kunstnere, der kommer ned og har nogle forestillinger hernede. Jeg hedder Erik Clausen, og laver alt muligt her. Murer og tømmer og maler, og jeg har været med, siden de startede her, og været med til at bygge det hele op fra bunden af. Og går og reparerer. Ja, jeg kan alting sådan set. Det kan jeg. Vi går og med i haven og slår græs, og jeg laver alt muligt. Og går ind i, derinde er jeg også guide. Går derinde som guide, sådan en gang imellem, så er jeg også guide og viser folk rundt. Og fortæller om museet. Det er meget spændende jo. Og jeg kan godt lide, at man kommer til at snakke med mange mennesker. Altså man kan hurtigt se, om det er nogen, der vil snakke, eller de ikke vil snakke. Så får de lov at gå over selv. Men ellers så viser jeg rundt også her, og det er meget spændende. Og nu er jeg jo så, for eksempel, jeg er jo 83. Så ja,
lidt op i årene, så jeg har prøvet lidt af hvert jo. Og min ungdom er, ligesom har været ved landbrug og alt muligt har jeg lavet. Og kørt lastbiler. Men så det her, der foregår det alt sammen med, altså, med vi går og reparerer og guider. Og, så det er vældig hyggeligt. Og vi har nogle gode arrangementer her også for de frivillige. Nu her den 17. juli, der har vi 8 års fødselsdag. Det er 8 år siden, vi lukkede op. Og der bliver så holdt en stor fest for os, hvor vi så kan spise og drikke lige så meget, vi vil sige til vi styrter, han har sagt. Og vi får kaffe, og det er meget spændende at være her. Det er det. Jeg hedder Kjell Olsen, og laver alt sådan set forfaldende arbejde her. Sammen med nu Erik Clausen og mig, vi arbejder rigtig godt sammen. Så vi laver, og det er mig, der står for det tvivlige der nu. Fordi jeg lærte op af en, der hedder, jeg kan ikke lige huske, hvad jeg men de kom ned fra Maribo. De har rejst rundt med sådan noget, men de er desværre døde og bort. Så har jeg påtaget mig at lade det gå videre. Ligesom der er nogen, der skal, fordi de skal jo trænes op, dem der skal køre med noget af det her. De kan ikke bare lige sætte det ind til at køre med det her. Så vi har samlet, jeg tror vi er en 10-12 stykker nu, der skal få det til at køre her i sommerferien. For det vil Henrik her gerne have. Så det er sådan set for hans skyld, vi gør det. Og vi arbejder på frivillig basis. Så det eneste vi får, det er, at vi får noget god mad. Det er jo heller ikke dårligt. Så. Men vi har haft meget, en lille reparation på det der i år. Vi har bare ikke den første, men I kan se, at de to, der er nymalet der. Der står nummer 2 derindefra. Det er lige blevet skiftet. For det skal godkendes inden med rus her. Og det skal vi være 100% sikre på, at det er så godkendt her. Det er jo sikkerhedsmæssigt. Det er jo forsikringsmæssigt også. Jo. Hvis der sker noget, skal der være noget, der dækker. Mit navn er Kurt Olsen. Ja. Og jeg er egentlig, hvad skal man sige, alt muligt mand her. Jeg tager meget af det tekniske. Og jeg er smed og laver meget smedarbejde, konstruktioner og så videre, der hører til både Tivoli og museet og hyldknægte og jeg ved ikke hvad, beslag i pakhuset og ja, nær sagt, hvad laver jeg ikke? Og jeg varetager også nogle gæster, nogle busser, når de kommer og fortæller folk om museet her. Og museet er et spændende museum, som har udvidet alle de bygninger, de kan udvides i nu. Vi har ikke mere plads at gøre i. Og det er jo sket igennem. Vi startede i 2012 med at bygge om herude. I 17. juli 2013 åbnede museet for første gang. Den første afdeling derinde. Og siden motormuseet kom til, smedjen og de der værksteder derovre er kommet til senere. En historie fra før i tiden. Smedesvanden kom jo ud hos bønderne og blev inviteret ind til kaffe og lige stand til frokost. Og så skete det jo mange gange. Altså, de havde jo sådan en karl på gården også, der kom ind. Og så undrede de så meget over, hvorfor kom han og tog madmor op under kjolen hver dag. Så spurgte smedesvanden der, så siger han så til bunden der, hvorfor gør han det? Jo, hun har træben, der hænger nøglen til traktoren. Det var sådan en af historierne op fra smedjen, ikke? Jo, Tivoliet. Der er vi nu ved at skal have lavet, hvad hedder det, nogle nye trapgelændere til. Der har det siddet noget i træ, det kunne ikke holde. Når jeg laver nogen i hvad hedder det, stål, som skal fastgøres på trinene, når man går op ad trappen, for at have lidt at holde fast i, ikke? Og lige stande, man skal ned. Men det skal monteres sådan, så gyngerne ikke kan ramme det, og det kan heller ikke ramme gæsterne, når du går op og ned, når luftgyngerne kører. For alt som sådan, selve Tivoli har ikke så meget med at gøre. Jeg var med at bygge det op. Jeg har skiftet leje i karusellen. Der er sat en ny bøsning i, fordi der var for meget slør i. Og sådan en reparation.